Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi til dyrlæge med Panda. Hun skal have rest på tænder, og så skal hun også have en halshudsundersøgelse, så hun kan blive forsikret. Og lige nu her er mit hår bare totalt fucked over den side. Jeg ligger på en eller anden tot, så det bare har sagt kabum. Ja, så det er ikke særlig pænt, så jeg sætter bare op i en hestehale eller et eller andet, når jeg kommer over til hesten. Fordi at det med hestehale kan jo ikke være under cykelhjelmen. Ja, jeg cykler med cykelhjelm, der gør jeg hele tiden, også selvom jeg skal over til hesten, og der er altså under en kilometer. Men nu her tænker jeg også bare, at jeg lige får nogle sokker på, fordi der er ikke på. Men så tager jeg sko på, og så tager jeg mit kamera og min mobil med over i standen. Og så når jeg er over i standen, så laver jeg nok også lige sådan en, noget mad til en. Så når nu at vi skal hjem fra dyrlægen af, at hun så lige kan, vi lukkede lidt, eller belønnet, eller hvad man kalder det for. Så ja, vi ses ellers bare over i stallen, når jeg kommer derover. Nu her jeg lige kommet over stallen, har lige fundet en spand, og lige hældt noget vand ud af den, fordi det har været brugt til mash her i går. Og det er ingen spand, der er fast i herovre på sutteriet, så det er bare at tage en og tage den med aktiv. Nu skal jeg lige ind i sadlummet, ja, right. Foderrummet, så der er her. Og så er jeg været så heldig at låne noget foder af en, der hedder Charlotte. Hun hedder Ridder Olympia, jeg hende redder på for noget tid siden. Så det er dejligt, at jeg må låne noget af hendes, fordi at det eneste, sådan jeg har til Panda, det er Mash. Fordi at hun ikke rigtig har brug for sådan tilskud og sådan noget. Eller jo, hun har brug for tilskud, men hvis hun får brug for mere tilskud, ja hvis I forstår det. Jeg skal snakke om det i en video på et tidspunkt. Men der tager jeg bare lige lidt og fylder ned i, nok lige lidt, en lille håndfuld igen. Og så har jeg fået lov til at også tage nogle chiafrø. Der får man også lige sine vitaminer ned i. Jeg har lige fået Panda ind, og se hvor dejligt beskidt hun er. Ja, mit kamera fokuserer ikke. Ja, Panda hun er dejlig lækker i dag. Det regnede og tordnede også i går, så jeg kan godt forstå, at de har rullet sig efter alt det regn. Ja. Men nu her skal jeg bare i gang med at strile hende, og så er vi klar til at køre egentlig. Ja. Nu er Panda på strilet, og nu skal hun ellers bare blive klar til billettet. Jeg har lige en pisk med, jeg har ikke prøvet at have pisk med før, med at prøve at læse ind. Men jeg har hørt, at det godt kunne hjælpe, så man lige sådan kunne nå om bagved. Fordi der er nogle gange, hvor hun ikke rigtig gider. Og hun er... utålmodig nu her. Så ja, men jeg er klar til at læse hende. Og maden er der, og vi har min pung der i nogle rodekasser, nu vil jeg kalde det for. Det er altså ikke strikasser, men folk de ligger bare alt der slår op i. Så vi skal også have standmødes med nogle, hvor vi snakker om nogle regler og sådan noget. Så ja, men jeg ligger det her ude i bilen, og så er hun forhåbentlig faldet lidt til ro, når jeg kommer tilbage. Måske ikke, men det finder vi ud af. Er du træt nu? Meget træt. Nu har lige fået respirator, som I kan se. Og som I nok også har set, så er det min mobil, jeg filmer på, fordi at jeg har glemt mit kamera. Yay! Og nu går vi ind og betaler. Så nu er vi hjemme igen, og jeg har fået mit kamera. Og så har jeg så halshudsundersøgelse papir. Så yes, og nu har jeg fået tid siden. Panda har fået noget smid, så der ligger lige nogle afskåret hår. Så tænker jeg lige, at jeg fejrer med kosten en gang fra en til siden i den anden bunke, der er der. Og så det er en sliksten, så Panda hun nød den meget. Og nu her skal jeg så ned og lige give min venindes heste noget mad og noget vand. Fordi at de kommer hjem her senere i dag, de har været på ferie, og jeg har passet dem. Så nu er jeg ankommet her til stallen. Og her er trillebørn, hvor jeg skal tage i de her sække i. Og så har vi fodspande, og der er en sæde der med, hvad jeg skal gøre. Men ja, jeg kender endnu rutinen for ligesom sidste år. Og
De har kun en pose, eller ja, pose tilbage i hver deres spand. Så det er jo bare sidste dag, at de skal have. Åh, du er så sød. Åh, du er så sød. Ja, du er. Ja, du er så sød. Nå, skal du også have noget mad med? Jeg giver også dem her mad. Og der står der også, hvad hedder det, hvor meget de skal have. Og så er der noget mere her, og så er der kniv og gaffel til at tage det ud af dåserne. Og så står der mad ned under. Nu fik jeg så givet katten mad. Det er den ene her, den gider nærmest ikke at spise. Den gider bare at blive nusset af mig. Jeg tror, den har op. Jeg tror godt, den kan lide mig. Ja. Nej, men nu her sætter jeg lige de her to oven i hinanden. Du larmer. Og så sætter den på trillebøren. Og så kører ud med den. Så ja. Jeg er nået sådan halvvejs ud, men så tager jeg altid lige at tænde for, hvad hedder det, for vandet. For at jeg kan gå flere gange. Så ja. Nu her er jeg lige kommet ind i stallen igen. Jeg har slået på vandet, jeg har hentet spandene og givet dem deres hø. Og de gik med glæde i gang med at spise, for du larmer stadig. Nu her tænker jeg, at jeg tager en kus og lige fejrer gulvet og gør det fint for dem, når de kommer hjem, så er der ikke sådan ruder eller noget. Ej. Der er en af kattene, der lige har valgt at hive en... Ja, er det dig, der har valgt at hive den mus med ind? Ja, den er lidt ulækker, hva'? En lille smule. Ej. Ja. Nå, men jeg fejrer gulvet her og ind i det lille foderrum, hvis man siger på den måde. Så ja. Så nu har jeg fået farvet det meste jeg vil kunne. Sådan lige. Og nu her har jeg også bare tænkt mig at tage hjem, fordi mine bedsteforældre fra Nordjylland, de kommer i dag. Så ja, det skal nok blive dejligt. Og hyggeligt, og så jeg skulle have skrevet opdatering og diverse ting, så ja, jeg slutter nok, når jeg kommer hjem.